Hej Jacob. Hej Kenneth. Jacob, hvor lang tid tager det at tage et bad, når man sådan lige har været ude at træne? Det ved jeg ikke. Kunne du ikke lige prøve at tage et bad og så tage tid på, hvor lang tid det tager? Jo, jeg går ind og tager tiden. Ja, og så kommer herud bagefter? Det er en aftale. Okay. Så Kenneth, så har jeg været bad. Så har du været i bad? Ja. Nå, hvor lang tid så du så? Det tog lidt over 4 minutter. Og så er man rigtig ren? Ja, så er den rigtig ren. Okay. Hvor meget vand tror du så, man bruger på sådan 4 minutter? På 4 minutter? Det ved jeg altså ikke. Skulle vi prøve at finde ud af det? Lad os det. Hej Jacob. Hej. Nu har vi så en spand. Ja. Og nu tænker jeg på herover, der har vi skrevet op her, hvor meget tog det at gå i bad, sagde du? 4 minutter? Ja, 4 minutter. Så prøv at tage den blå derovre, og så skriver vi lige 4 minutter. Super, godt. Så har vi en spand, hvor vi vil prøve at finde ud af, hvor meget vand der så kommer ud af bruseren på 1 minut. Ja. Og så kan vi jo regne ud, hvor lang tid, eller hvor meget vand der kommer ud på 4 minutter. Ja. Jakob, er vi klar? Super. Ja. Så starter vi. Hvor meget vand kan man så ud på 1 minut? 10 liter. 10 liter? Ja. På 1 minut? På 1 minut. Okay, så lad os gå ud og slå det på. Hvor meget brugte vi så på 1 minut? Vi brugte 10 liter. Og hvor mange minutter var det? Det var 4 minutter. Og hvor mange liter er det så i alt? Det er 40 liter. Det vil sige, at når du går i bad, så bruger du 40 liter På et bad. på et bad. Ja. Det er ikke så godt. Det er i hvert fald meget. Så det kan godt være, at man bare skal skære et halvt minut af, og så kan man spare 5 liter vand. Hmm? Så 5 liter per bad. Hvor mange gange går du i bad om ugen? hernede, der går jeg i hvert fald i bad 8 gange. 8 gange 5 liter. Det vil svare, at du kan spare et helt bad. Ja. Ja, det kan jeg faktisk. Så Jacob, det der med at spare et bad om ugen, det er faktisk meget godt. Ja, for det er godt for miljøet, det er godt for frøerne, og man sparer nogle penge. Eller det gør klubben i hvert fald.